Den der Cecilie der, hun ved jo godt, hvad hun vil have, så jeg frygter lidt, at hun siger, der mangler sgu noget performance. Velkommen. Tak. Hvad hedder du? Jeg hedder Daniel. Hej Daniel. Hvor gammel er du? Jeg er lige blevet 14 år. Okay. Lækker alder. Ja. Hvad vil du underholde os med? Jeg vil gerne synge Can You Feel the Love Tonight. Wow. Okay, det er også en, det er noget af en sang at gå i gang med, vil jeg sige. Det er en meget vanskelig sang, ja. Det vil jeg også sige. Nå. Okay, du er sgu meget ovenpå. Ja, altså, jeg havde tænkt mig at synge en musical-sang, der hedder Defying Gravity. Hvorfor vil du ikke synge den? Det er fordi, at jeg kom i tanke om, at mine forældre, de har 15 års bryllupsdag i dag. Tillykke med dine forældre! Så, er de her? De sidder der. Lige der. Så det vil simpelthen forældrene. Hej forældrene! Nå, hvor er de unge. Tillykke! God fornøjelse, vi glæder os i hvert fald. Du går bare i gang, når du har lyst. Ja. Det er det, ja. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. It's enough to make kings and vagabonds believe the very best. Nå, for helvede, det kører da meget godt. Tak for sangen. Og skulle du også sige det? Jeg siger tak for sangen. Så lidt. Du er da fuldstændig vidunderlig. Tak. God stemme. Tak. Kør pis godt. Yeah. Det kører bare. Jeg vil ønske, at da jeg var lige så gammel som dig, jeg kunne synge sådan der. Jeg tror dårligt nok, jeg kan synge sådan der nu. Du er for vild, og du må være blevet podet med alt muligt rigtig godt hjemme fra kærlighedshuset der. fordi dit talent er allerede blomstret så vildt. Det har nogle gode rødder et sted. Så glad for, at du kom. Hvad siger Jarl? Du fik overfladespænding? Jeg fik tårerne frem i mig. Det gjorde det sgu. Ja, sikke en kraft, du har i den lille, fine spænkelkrop. Og sikke en stor kærlighed, du har til musikken og til dine forældre, som man kunne høre. De må være virkelig stolte og meget lykkelige over at have fået dig. Det håber jeg også. Jeg er ikke i tvivl. Du pisker videre. Tak. Ja. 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 Det var to, ja. Hvad siger du? Du får da også et kæmpe ja fra mig. Fire gange ja. Du tusind tak. Du er videre, og vi glæder os til at se dig. Tusind tak. Tak for det. Jeg må lige sige tillykke til dig, du. Hold da kæft. I skylder ham en kæmpe gave. Det gør vi. En Ferrari eller et eller andet, jeg skal have. Godt, vi ses. Hej. Hvis du har lyst til at se mere guld fra Danmark har talent, så skal du selvfølgelig gå ind på nettet her på Facebook. I gang til. Hvis du vil se mere. Hvad er det, hedder? Hvis du vil se mere. Kom igen. Hvem har skrevet det her? Hvis du har lyst til at se mere guld fra Danmark har talent, skal du selvfølgelig blive på YouTube, eller finde os på Instagram eller Facebook. Ha' en god dag.